Simon, jeg ved, at den her tid er måske meget hård for dig, men som jeg sagde før, så skal du vide, at vi er her for at hjælpe dig. Og du skal bare sige til, hvis du har brug for hjælp. Ja, tak. Men jeg bliver nødt til at gå nu. Ja, det er i orden. Hey Simon, hvad så, bro? Hvad så? Kører du? Hvad skulle du der? Bare snakke med Mogens med noget fest. Det er lidt lige meget. Okay, hvis du siger det. Hvad så? Hvordan kører du? Så der roligt? Ja, der sker ikke rigtig så meget. Nej, det stemmer. Men hvad med dig? Hvad så, du? Stille og roligt. Ikke så meget. Men forresten, det der fest, det giver ikke. Det er irriterende. Det kan være, du får lov til at hænge ud med den næste år, når du dropper ud. Det kan være, at du kan hænge ud til den fest, du ikke kommer med til. Jeg kan ikke komme alligevel, bro. Hvad? Jeg kan ikke komme alligevel. Du kan ikke komme? Fuck, jeg hader de der fucking kællinger. Har du fucking lavet over for mig? Bro, det har jeg allerede sagt til dig. Du har ikke sagt noget. Angående det der i dag også. Jeg kan ikke rigtig komme heller. Eller jeg kan ikke rigtig... Bro, jeg skal møde en rigtig vigtig person. Jeg kan ikke. Fuck det der. Jeg er ked af det. Fuck det der. Bro, jeg er nødt til at gå. Vi ses, du. Jeg elsker dig, bro. Vi ses. Vi ses. Hej mor. Hej Simon. Har du været med blomsterne endnu? Nej, jeg har ikke overgået det endnu. Men jeg gør det snart. Okay, det kan jeg godt forstå, men får du gjort det snart, ikke? Jo, jeg skal nok gøre det snart. Ja, jeg kommer nu. Jeg kan ikke forstå, at du ikke har været med de blomster endnu. Hvad? Men det burde da betyde noget for dig. Jamen, jeg gider bare ikke snakke om det. Men hvorfor ikke? Jeg gider bare ikke, okay? Hvad så, Borgen? Ja. Ja, helt sikkert. Jeg magter heller ikke at være hjemme lige nu. Ja, okay. Vi ses. Hej. Hvad så? Går det godt? Ja, stille og roligt. Hvad var det, du skulle snakke med mig om? Ja, kan du godt huske ham, jeg skulle tale med i dag? Ja. Ja, han har været med til at arrangere en rejse, jeg skulle En rejse? Hvad? Er det dårligt nyt? Jeg magter ikke mere. Jeg har lige været oppe og skændes med min mor, og jeg er pisse dårlig humør. Dude, jeg kommer ikke til at være resten af året. Hvad? Hvad? Jeg kommer heller ikke til at være der efter det. Det kan du ikke mene. Jo, Nej. Det er dårlig stil, det der. jeg har også sagt det til dig før.
Nej, du har ikke. Jo, jeg har. Nej. Det kan du ikke mene, det der. Det er jeg ked af, går ikke. men det er bare sådan, det er nu. Så du skal nok klare dig med mig. Fuck af. Fuck det der. Det er lige meget. Ja, så? Ja, hvad så? Hvordan er det gået? Ja. Lidt presset. Jeg tænker, om du har lyst til lige at køre en tur her. Ja. Nu? Ja, det kan vi godt. Ja. Jeg henter lige min jakke, så. Ja, jeg venter bare. Ja. Der er ikke noget med din mor. Skal du virkelig ud og rejse? Ja, det bliver jeg nødt til. Det ved du også godt, bro. Du kommer bare til at miste en af mine rigtig gode venner. Nej, du kommer ikke til at miste mig på den måde. Men jeg kommer til at savne dig. Jeg kommer også til at savne dig, selvfølgelig, men der er ikke noget, vi kan gøre ved det, så... Men kommer jeg så nogensinde til at se dig igen? Jeg er helt sikker på, at vi kommer til at se hinanden igen, bro. Det er. Og livet går videre. Ja. Det gør det. Så du skal nok klare dig, og jeg skal nok også klare mig. Coming up only to hold you under, and coming up only to show you wrong, until